klar til do, højre skulder forbi, uden at vende rundt og baglæns. Og venstre skulder forbi og baglæns. Og første par, sidegalop. Jeg kom fra alle vegne, jeg er den lange vej. Juhu! For at finde mig i 4 år. Nu har jeg fundet dig. Og skrev banan. Hvis ikke det er festligt, hvad så festligt var? Åh, Susanne.